jeg hedder Maj. Jeg er kandidat fra Aarhus Universitet i dansk og historie. Og det er også de to fag, jeg underviser i her på Det Blå Gymnasium i Tønder. Det, der er fedt ved danskfaget, det er, at man giver eleverne mulighed for at opnå stort kendskab og evner til at analysere nogle af de allermest kulturbærende tekster, vi har. Der er større fokus på argumentation og retorik. Det vil sige, at der er et lidt større samfundsfagligt snit i forhold til dansk i folkeskolen.